den her video. I dag bliver en snack-video, fordi vi er kommet til Ho Chi Minh i går, hvor jeg skal bo. Og så nu skal vi ud og prøve en masse sjov mad. Oj, jeg bor sådan lidt 4 km fra centrum, så nu tager vi en grab ind til centrum. Så skal vi prøve nogle asiatiske snacks. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet gør mig. Så er vi her. Det er herovre Kobe Restaurant and Coffee. Det er ikke den. Det er herovre. Big bro. Korean hotdog. Ida, der gerne vil prøve at smage en koreansk hotdog, vil jeg også gerne. Jeg har ikke hørt om det før. Det er første stop on the way. Yes. Ej, det ser lidt ulækkert ud. Kæmpe. Frityrestegt ost. Jeg ved ikke, om jeg kan lide den. Jeg gider bare ikke, om jeg kan lide. Så tag den der. Søde kartoffer. Eller mozzarella. Prøv at se, så hænger de her. Hvor har du set det henne fra? TikTok? Ja, jeg tror jeg startede med at se det TikTok. Altså er det bare sådan dej? Men det er fordi, der er noget hernede på USA. Det er også bare dej, men tusind. Og så er det Korea. Altså jeg ved ikke helt, hvad forskellen er. Det er ingen, der sidder crisp ud på den, så meget. Det finder vi ud af det. Ja, det er sjovt at prøve. Det kan være, det smager pis. Det kan være, det smager godt. You never know. You never know. Så har Ida fået sin corn dog, og du har taget lidt ketchup på. Ja. Og du valgte den med sweet potato. Og ost indeni, så der er ikke en pølse indeni. Fuck, den er big. Den kostede 47.000 af de meste gang, hvilket er 13,5 danske kroner. Ej, det ser sgu da lækkert ud med det der kartoffel. Der var alle mulige dressinger her, man kunne tage. Mayonnaise og ting, vi ikke ved, hvad er. Chili måske? Måske er der også chili mayo faktisk. Det kunne være lækkert. Hvad synes du? Det var meget godt. Jeg har jo ikke fået osten endnu. Ja, okay. Vi venter. Vi opdaterer jer. Ja. Lækkert. Det er bare sådan kartoffel og dej og ost. Jeg er ikke så meget godt, det smager ikke så meget. Det er godt krødet lidt måske. Meget plain. Men det siger vi jo hver gang. Ja, alt er plain her. Ej, jeg synes det er fint. Jeg kan ikke spise den her, jo. Det er bare ved at falde på hinanden. Vi glemte lige at rate. Jeg giver den en 7 ud af 10. Den var svær at spise, og så den blev også lidt darret og lidt ulækkert til sidst. Men jeg synes, smagte meget godt. Jeg er egentlig en lille smule kedelig, men det er måske også fordi, jeg føler, hvis jeg spiste det i Danmark, så ville jeg være sådan. Men fordi at jeg bare har cravet sådan der ost og dej og kartoffel. Det står lækkert med det her kartoffel. Så jeg vil også give en 7 ud af 10. Nu skal vi videre til en 7-Eleven og til en mochi. Så følg med det. Fancy ud. 40.000 for en. Det er tyret. Jeg tror, jeg skal have en mango mousse. Vi fik at vide, at vores smoothie den var frossen, så vi skulle vente lidt med at spise den. Så vi sidder lige og får en passionsfrugt juice. Den koster 55.000, og det vil sige 16 danske kroner. Og vi har fået den før. Den er god. Very good. 10 out of 10. Jeg siger også 10 out of 10. Det er stadig helt hårdt, når man trykker på den. Det er nok fancy ud. Altså, hvorfor er de frosne? Jeg ved ikke. Men den er helt hård. Prøv at tage en bid. Jeg tager en bid af mango mousse. Fuck, det er kold. Wow. Man kan ikke smage så meget, når den er så kold. Vi har taget en med mango mousse, en med strawberry cheesecake og en med creme brulee. Det var ret dyrt, så meget fancy. 110.000 døgn, det vil sige 32 kroner. Kan slet ikke spises? Overhovedet ikke. Det kan slet ikke vide det. Det er sådan noget ris, noget udenpå og sådan noget is slash creme indeni. Smager af ost. Lidt, ja. Det smager fint af. Jeg kan seriøst ikke klare konsistens med det der ris-noget udenpå. Det er helt lækkert. Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan godt lide isen indeni. Det er bare is. Det er lækkert. Vi går udenfor og tør den op. Der er helt for meget aircon her. Nu sidder vi ude i heden, så nu håber vi, at de er tøet op nu. Jeg ved ikke, om jeg gider at spise det her. I really don't like it. Jeg skal lige smage den sidste også. Skal jeg bare tage den med gaffelen op og tage den ud? Jeg kan ikke den, der er skønt. Isen smager godt, men det er udenpå. Det er bare helt forkert. Jeg gider ikke spise det, det er ikke sådan. No, thank you. No, no. Lige med sjovt. Oh, no. No, thank you. Kom, min mand. Vi tager dine sko, og så renser du det. Og så står han sådan, at dine sko er sgu da møgbeskidte. Du kan godt lide forbrænde. Han sagde, mine sko er nye, dine sko. Ja, så han sammenlignede vores sko og sådan, at dine skal sgu renses. Kom nu, kom nu. Nej. He had a point. Hvad giver du det? 3 ud af 10. Nej, mener du det? Hvorfor? Det er da meget lidt. Jeg gider ikke, at jeg spiste det. Det er for 3 ud af 10. I'm sorry. Jeg kan meget godt lide. Jeg stadig ønsker, at det havde været frisk mochi. Så det er bare creme inden i stedet for is? Ja. Yeah. Det smager ikke så meget. Smagen er fin nok. Det smager bare is. Jeg giver det 6 ud af 10. Fordi det ikke smager så meget. Og fordi det er is. Nu har vi været forbi 2 7-Eleven'er, som der stod på mine maps. Men der har ikke været nogen 7-Eleven. Det er totalt en scam. Men jeg vil sygt gerne ind i 7-Eleven, for jeg hørte, at det skulle være mega seje. Så jeg tænker, at vi går på jagt nu efter en 7-Eleven. Der må være en et sted. Det kan ikke passe det her. Ja.
Vi fandt en 7-Eleven. Tredje gang er lykkens gang. Den er gemt her. Kan I se, hvad de har sjove ting? Her kan jeg da købe nogle masker. Ja, du køber en nyt brød. Ej, sjovt. Så kan jeg lave min egen. Så køber man bare noget te. Burde de så istændinger i for en måske? Det er rigtig skørt. Og der er også mange af dem her. De er lidt billigere end en Day Circle K. Eller skikket sammen måske. Og en lille ostetallerken, hvis man skal have noget hurtig mad. Lots of snacks. Og her er menuen. Jeg tror, jeg skal have med en banh mi. De har godt ikke mange. Her er nydel. Hvad er det? Jelly-dumse. Ellers får du bare ren gelé. Det er en god snack. Grass jelly pudding. Jeg synes, de her er sjove. Litchi tea. Sojamælk. Nå, jeg kunne ikke få en banh mi, fordi de havde ikke flere. Jeg troede, de lavede dem frisk. Så vil jeg hellere i Circle K, der lavede de dem frisk. Det var fint nok. Det var lidt det samme som Circle K. Så jeg tror hellere, vi var i supermarkedet og købe nogle sjove ting. Så har jeg fået min banh mi. Den kostede 19.000, det vil sige 5,5 kroner. Og jeg fik med 2 æg i. Der er tomat, agurk, æg, ketchup og bønnespir i. Ja, det er fint nok. Det smager som det der. Den får 7 ud af 10. Dejligt billigt og nemt og frisk mad. Nu tager vi en grab hjem, og så ses vi senere. Det kan se creamy ud. Det er fordi folk prøver bare lidt ekstra i. Nu er vi tilbage. I skal lige have en snack for noget, vi købte i går i supermarkedet. Bagefter køber vi lige sådan ned i supermarkedet. Jeg skal også gerne have nogle ting, og så kan vi visionere se ud. Fordi det er fucking crazy. Der er levende fisk, og der er tassel sushi, og der er korean barbecue. Altså inde i supermarkedet, der er alt i det der supermarked. Men vi var nede i går, der købte I den her snack. Samsung Spicy Chicken. Samsung Spicy Hot Chicken Noodles. Den var lidt dyr. Den kostede 34.000 dong, hvilket er 10 danske kroner. De alle snakker om den. TikTok. So we gotta try. Eller Ida gotta try. Så venter han. Har vi en si? Nej. Har ikke en skid. Ostepulver. Eller hvad det nu end er. Fordi det ser mega lækkert ud. Nu kommer lugten af nudler. Jeg kan seriøst ikke lide nudler, fordi en gang da jeg var sådan her 12 år, der spiste jeg aldrig nudler, men så var jeg hjemme hos min kusine, og så fik jeg en kop nudler, hvis det var lækkert. Og så om aftenen fik jeg bræksyge, så jeg brækkede mig fucking meget, og siden da kan jeg seriøst ikke engang klare. Og det er sådan med mig med tomatsauce. Ja, jeg har det også sådan med julemad, fordi jeg blev syg sidste uge. Fucking ærgerligt. Men jeg kan seriøst ikke klare nudler, og det var altså svært at være på efterskolen. Kan jeg også være, hold kæft, der blev spist nudler der på mit værelse, og ligger bare. Okay, det er alt for meget. Det er fucking stærkt det her. Jeg vil gerne prøve at se dig smage det her med alt det stærke i. Du vil ikke engang smage. Jo, jeg vil gerne smage, men jeg tror virkelig ikke, jeg kan lide det. Jeg ved heller ikke, om jeg har gjort den for stærk nu. Fordi nu har alle jo hypet det op. Det ser ikke lige så lækkert ud som den her TikTok, du så. Tastest. Super spicy. Seriøst. Smager det godt? Eller det er det spicy? Grins med andet. Seriøst. Okay, hvis du hoster af det, Ida kommer til at dø. Jeg får den her. Det er sådan noget, der bare brænder. Ej, jeg vil sige, nudlerne, de kan godt lide det lidt tykke i det. Det er bedre end sådan nogle klamme nudler, man får fra Danmark. Smagen er fin nok, men jeg vil aldrig spise det her frivilligt. 2 ud af 10, rater jeg. Ja, det er 5 ud af 10. Det er ikke smagen eller noget større. Hvad hvis du har puttet mindre i? Så kan det jo være, det smager bedre. Du ved, jeg ikke. Men jeg tænker, at vi snart vil tage ned i supermarkedet, og så kan I lige tage med, og så ser vi, om vi kan finde nogle sjove ting, vi kan prøve der også. Nu skal vi til den daglige. Og her har vi kørt ned. Mission. Eller ej. Det er altid spændende. Vi skal bare gå over. Det gælder om at gå et steady tempo, så de kan køre udenom en. Nu kommer de. And we survive. Another day. Another slay. Den her var ikke engang så slem i forhold til, hvad vi ellers har encountered. Der var ikke nogen biler. Det var meget rart. Status er, det begyndte at regne, så vi er seriøst igennem en bøde. Fuck, det er koldt, der er airconditioner. Man er helt våd, men der er ikke noget at gøre. Vi blev så sådan at løbe over vejen i regnvejret, og begge mine kontakter så blev skyllet sådan væk, så jeg kunne ikke se noget, så man skulle bare blinde og sådan håbe, at det ikke kunne ske noget. Skal vi prøve noget sejt? Hvis vi finder noget. Egg cookie. Jeg skal ikke rigtig have lyst til noget af det her. Choco-banana-kugle. Skal vi prøve at købe dem? Vi kan da lige tage dem med. Ej, jeg tror, de spiser det her som cereal, så vi så kan man bare tage mælk i, hvis det skulle være sygt mums. Vi har mælk på korn. Hvad? Jeg kan synes, de er klart på korn med nogle smag. Det giver mig... Jeg skal komme med. Pizza snack. Og spare nudler for the win all the way down. Der er de også karamel på korn. Fuck, hvor det lækker. Hvad? Coffee peanut butter. Skal vi prøve en sjov chips? Hvad skal vi prøve de her sushi? Sushi smag. Vi prøver. Oh my god, der er Danish cookies. Fordi dem spiser vi sygt mange af i Danmark. Okay, jeg prøver den. En peach. Det er sjovt, de har så mange skøre ting.
Her er der også Mugi. Mochi for the win. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Fruity gels. Ej, fy. Det er sgu da sjovt. De er vundt. De har bare så meget gel. Jeg kan seriøst ikke have det. Jeg hader gel. Det ligner jo ikke noget, man spiser. Det ligner modellervoks. Så fik vi en kurv. Ja, så jeg gerne få sådan en pink pomelo. Så er der bare seriøst akvarium, så man kan få helt frisk. Jeg ved ikke engang, hvad det her er. Kæmpe lobster. Krabbe. Man kan få en helt... Ej, det er næsten synd, den bare ligger der. Muslinger. Der er også fisk. Ej, det er synd for dem. Lad os gå væk. De har også en obsession med yoghurt. Jeg går lige hen i bærerede, fordi jeg har en masse smør, jeg købte i går, og vil gerne have noget brød til. Selvom det ikke er særlig godt. Ej, de har noget med kerner i. Det gad jeg godt have. Det er bare meget dyrere end normalt baguette. Så har jeg købt en long ass baguette. Og nu skal I se den syge afdeling. Og her er der sushi. Det er fucking nice. Der bare er mega meget lækker. Så er der sådan sig selv, hvor det koster sådan en krone. Her er sushi. De putter bare meget skinke i. Det synes jeg ikke er så lækkert. Den er vist bare med krabbe, tror jeg. Det er meget lækkert. Jeg tror, jeg køber sådan en her også. Så er vi tilbage og skal taste teste lige snacks, og Ida har allerede begyndt på karamel. Er det gode? Ja. Og de kostede 73.000 dong, hvilket er 21 danske kroner. Det er sgu billigt. Jeg synes, det bliver meget kvalmende. Magen er faktisk god nok, men that's a no. Jeg giver dem 3 ud af 10. Du giver dem 9 ud af 10. Okay, what? Kun det er fordi, at de kan æde popcorn, der har særlig meget karamel på, så bliver det bare til sådan uden noget. Ellers har det været 10 ud af 10. Ja. Vi købte også de her i går, som er sådan nogle, jeg ved ikke hvad det er, som er suppe indeni. Tror vi. Ida tror det, jeg aner ikke, hvad fuck det er. Jeg har bare set det på den der restaurant, Din Tai Fung. Jeg tror egentlig, man skal steame den i sådan en der. Vi ved ikke rigtig, hvordan vi skal lave den. Vi tror bare, vi tager dem over. Imens kan vi lige smage dem her. Corn snack med sushi smag. Seaweed flavor. Og de kostede 7.000, hvilket er 2 kroner. Det ser sådan her ud. Lugter ikke særlig godt. De er helt hårde. Jeg troede, det var chips. Du kan da ikke tro, at det er chips. Det smager ikke af seaweed. Det smager særlig meget. Det smager sådan lidt dårlig sauce på min øjne. Det smager meget, de er for gamle. Synes du? Ja. Hvad rater du? 2. Ikke smag ulækre. Hvis jeg var virkelig sulten, ville jeg spise dem. Det er another 3 ud af 10. Skuffende, skuffende, skuffende. Next taste test er de her banan-cookies. Det lyder ret lækkert. Det var nogle Ida fans. Vi kan ikke helt tyde bunken, men vi tror, den har kostet 58.000, hvilket er 17 danske kroner. Dem har jeg altså store forventninger til. Resten af det her tror jeg så klart. Det tror jeg. Men, wow, ekstra. Det er pakket ind. Har du 2 i en? Jeg tror, det er en share package. Hvor man kan faktisk smage bananen. Mmm, de er gode. Det er meget godt. Det smager bare kokos med banan i. Det smager det, som om det var fået fake banan duft i. Det er også lækkert. Den får 7 ud af 10. Igen, 8 ud af 10. Og den kostede 11.000, hvilket er 3 kroner. Ved du, hvad det er? Er det bare sådan en muffin? Det tror jeg, og så er der creme inde. Er det citron? Bare sådan noget æggecreme. Virkelig? Virkelig smager æg. Kagen er fin, men det er bare sådan en helt meget blød sandkage. Jeg kan virkelig lige smage æg. Another 3 out of 10. Hvad er det? Nej, det er ikke. Hvad ved du? 6 ud af 10. Nej, det er kedeligt. Ja, den er lidt kedelig. Vi har besluttet os for at prøve at microwave de der dim sum. De ser sådan her ud. Og de kostede 38.000, hvilket er 11 danske kroner. Vi ved faktisk ikke helt heller, hvad der er i. Jeg ved, om der er kød i. Det bliver spændende. Jeg er meget spændt på at se, om det her virker. Ja, det er sgu også. Det skal lige stikket. Ja. Den her vil starte. Ui, nu sker der noget. Jeg ved ikke, om jeg kan lige lukke den. Skal vi prøve at smage? Det dufter sådan en suppe. Ej, jeg er spændt. We try. Ja. Det er ikke meningen, det skal være suppe, det her. Er det ikke? Det smager noget kød. Fuck no! Lige se. Ej, det er svært at spise. Men smager det godt? Mhm. Hvad synes du, det er? En varm. Mhm. Jeg vil bare gerne vide, hvad det er for noget kød. Jeg ved ikke, om det er kød. Jeg tror sgu, det er reje. Nå, no, what? Jeg synes, det er lækkert. Det smager som krøde. Jeg ved det. 3 ud af 10. What? Ej, jeg synes, det er lækkert. Jeg er på en 8. Måske en 9 ud af 10. Der. Jeg synes også godt lige konsistensen, det der udenpå. Det er sådan chewy pasta. Og smagen er god. Nu er det gel. Der er med jordbær. Altså, jeg synes, det er så ulækkert, sådan her. Der er med kokos. Der er alle mulige. Cantaloupe. Den kostede 19.000, den her pose. Og det er 5,5 danske kroner. Og litchi. Og litchi vil jeg gerne smage. Altså, vil du spise det med ske, eller hvad gør jeg? Nej, jeg tror bare, man plopper den ud. Hvis det ser for ulækkert ud, kan jeg godt være, at jeg springer den her over. Ej, men du skal jo prøve det. Der er vand indeni. Okay. Du tænker at suge den op, eller hvad? Der er sådan en lille jelly dip nede i bunden. Ej, det er bare... Det smager bare litchi. Her har vi gørterne, der er en lille jelly i.
Jeg hader gelé af hele mit hjerte. Hold lige, du skal lige ned til den der klump der. Altså, det smager godt. Det smager bare lidt chi. Jeg elsker sådan noget litchi juice. Men jeg kan virkelig ikke klare konsistensen af sådan en gel. Jeg synes virkelig, det er ulækkert. Så den får en 2 ud af 10. Den får kun 1 point, fordi smagen er god. Den var disgusting. Det smager bare litchi. Det er ikke fordi, der er noget særligt ved det. Og det sidste, vi mangler, det er den her, som jeg heller ikke ved, hvad hedder. Det har jeg landet i pengesen. Og den koster 19.000, hvilket er 5,5 kroner. Og dem har vi allerede spist mange af. Og så er en fancy måde, man skal åbne på. Det gik galt det her. Så er noget soja. Og den er med sormensmage, tror jeg. Og mayo. Jeg tror, det er tun. Det er bare sådan en tunsalat og ris. Okay, det er meget lækkert. Jeg synes, det er en god snack. Den får 8 ud af 10. Vil du smage? Det er meget lækkert det der med, at tangen ikke rører ved, så den er stadig crispy. Det smager bare af tunmus. Det er sgu lækkert nok. 7 ud af 10. Det var egentlig det for den her video. Jeg håber, jeg synes, det var sjovt at se nogle forskellige snacks. Vi har bare gået totalt snack amok. Hvis I kunne lide videoen, må jeg gerne give den et like. Jeg laver gerne flere af sådan nogle snack-videoer. Og så ses vi næste uge i næste video. Hej hej. Det er sådan rigtig, jeg kan slutte.